Hej, mit navn det er Thomas Biel, jeg er skuespiller her fra Danmark. Som skuespiller så er man selvfølgelig nødt til at være i god form, eller okay form, og have et okay helbred og så videre, og det er vi jo egentlig alle nødt til, uanset hvad vi render rundt og laver. En af tingene, som hjælper, det ved vi alle, det får vi at vide konstant, det er selvfølgelig at dyrke motion, og det er fuldstændig rigtigt. Det kan vi ikke undgå, det er den bedste kilde til et bedre helbred. Men derudover så har jeg fundet et lifehack, som faktisk er super godt. Og det hjælper med at give en bedre søvn, lave blodtryk, lave kolesteroltal, etc. Og kunsten er faktisk at sænke sit inflammationsniveau i kroppen. Og det er faktisk det, min blog handler om. Den hedder My Omega Journey, og man kan finde på X og Instagram og på YouTube. Og der forklarer jeg egentlig bare, hvad der skal til for at sænke den her inflammation i kroppen. Og jeg håber, du vil følge bloggen, og jeg håber, jeg kan give mit lille lifehack videre til dig, så du også bliver klogere på dit helbred, og forhåbentlig får det bedre. Det er i hvert fald mit mål og min mission. Så jeg håber, vi ses der. Hej hej.